Hej, jeg hedder Charlotte K., og jeg er strikdesigner og underviser. Og nu vil jeg fortælle dig, hvorfor det er, at du skal melde dig til min strikkebootcamp 2019. Rock din Ravland. Og ja, det er jo en Ravland-trøje, jeg har på. Og Ravland, det vil simpelthen bare sige sig, konstruktionen her, hvordan man tager ind i en lige linje, der ligger lige her. Linjen kunne også ligge her. Det er lidt forskelligt, hvordan sådan en ravlandlinje ligger, men traditionelt set, så ligger den lige herude. Og den kan du strikke, uanset om du strikker nedefra og op, eller du strikker op fra af og ned. Den her, den er strikket op fra af og ned. Og i strikkebootcampen, der kommer vi rigtig meget ind på de her teknikker, der er at finde i en ravland. Min strikkebootcamp er et online-kursus, der løber over 5 uger. Og efterfølgende, så er der 3 uger, hvor du har mulighed for at få hjælp undervejs. Det hele det foregår via mail, hvor du får et kompendie hver uge med nogle opgaver, og du får nogle videoer. Og så foregår al undervisning ellers over i en lukket Facebook-gruppe. Sidste år der deltog lidt over 400 kvinder og mænd på min strikkebootcamp. Flest kvinder. Ja. Hvad skal det så handle om i de her 5 uger, tænker du måske? Den første uge, der handler det om at få styr på Ravland-begrebet. Vi strikker en lille mini-bluse nedefra og op. Hvis du linker her under den her video her, så kan du få sådan en lille smagsprøve på, hvordan sådan et kompendie kan se ud. Og der er der også opskriften på de her små trøjer her. Den her, den er strikket nedefra og op. Og vi skal også strikke en, der er strikket opfra og ned. Og så i, hvad hedder det, i uge 2. Der kommer det til at handle om de her mønstre, man kan lave her på sin ravland. Og det kunne for eksempel være sådan en snoning her. Det kunne være en anden snoning. Det kunne være et delikat hulmønster. Det her det er alle sammen sådan nogle små strikkeprøver. Og et andet hulmønster. Der vil være mange flere mønstre. Der kommer 15 mønstre til dig, der er med i min strikke bootcamp. I uge 3, der handler det om det med at strikke vendepinden i nakken. Man kan også rykke sin vendepinde lidt ned og lægge dem her under ærmet bag på ryggen. Lidt forskelligt, hvor man godt kan lide at lægge dem. Personligt kan jeg rigtig godt lide at have dem i nakken, men nogle gange så er det i design mere hensigtsmæssigt, at de ligger nede på ryggen. Vi skal snakke lidt om halsudskæringer, for nu sidder den her hals jo helt op i halsen på mig. Meget forskelligt, hvad for nogle præferencer man har, hvad man godt kan lide. Hvordan får man lavet, hvis der nu ikke er en halsudskæring i ens opskrift, man har? Hvordan kan man så lave sådan en lille, lidt let halsudskæring? En lidt dybere? En V måske? Eller hvad nu, hvis man gerne vil have det hele sådan lidt ud og hænge herude i en bådudskæring? Det kommer vi ind på i uge 4. Der handler det om montering, om hullet under ærmet her. Når du strikker nedefra og op, så er der sådan et hul, du skal have syet sammen her. Hvordan kan man få det syet pænt sammen, sådan så man undgår det der hul her i siden? Når man strikker op fra og ned, så kan man måske ville samle masker op her, eller slå nye masker op under pinden. Det er forskelligt, hvad for en præference man har. Der vil være mulighed for at lære begge dele. Og hvordan får man det så fint som muligt? Vi vil komme ind på at skulle samle masker op langs kanten, hvis man nu har lavet et V-udskæring, eller hvis det er en cardigan, man laver i stedet for, for det behøver ikke at være en trøje, det kan også være en cardigan, eller som her, hvor det er en kjole. Hvordan får man de her kanter her rigtig fine? Lidt om at hæfte ender kommer vi også ind på, hvordan man kan få hæftet dem pænest muligt. For eksempel her, der er det en multifarvet stribe, restegarns strik, jamen så kan man jo for eksempel strikkehæfte. Og nogle gange bliver det faktisk ikke så pænt. Hvad kan man så gøre? Det kommer jeg alt sammen ind på. I uge 5, og den uge den er nok rigtig interessant for rigtig mange, der handler det simpelthen om at skal custom fitte. Altså, hvordan får du tilpasset den her opskrift, så den passer bedst muligt til din krop? Det kan være, at du er lidt højere end det opskriften foreskriver. Lidt bredere, lidt smallere. Du har et større bryst, eller måske så har du en lille smule topmave, eller er gravid. Jeg har bare gravid, nu har jeg bare topmave, så kan man faktisk også lige lægge lidt vendepinde hen over maven. Der er forskellige ting, man kan gøre for at få den her ravland her endnu finere. Og hvis du nu har brede skuldre og et stort bryst,
så er det ikke sikkert, at raglandsnittet er super fint til dig med halsen lige heroppe her. Så kan det godt være, at du skal have en lidt dybere udskæring, for at raglanden faktisk bliver rigtig fint til dig. Det kommer vi alt sammen til at snakke om og arbejde med i uge 5, og der vil jeg også vise dig, hvordan du får taget de helt perfekte mål af dig selv, og hvordan du ud fra en yndlingssweater, der sidder helt perfekt, kan tilpasse din opskrift, sådan så den passer til dig. Det vil altså sige, at du har nok en opskrift i forvejen, som du rigtig gerne vil strikke. Måske har du strikket den, og så passer den bare ikke super godt, men du vil bare så gerne have den opskrift. Og til sidst, så er der også mulighed for, at du ud fra den strikkefasthed, du har, ud fra det garn, du har, at du da kan lave din egen basis Ravland opskrift. De her 5 uger her, de koster 250 kr. Og hvis du følger linket, så tager den direkte til min købside, hvor du lige nu, frem til uge 9, kan blive skrevet på ventelisten, og efter uge 9, så kan du altså købe en plads. Kurset, det forløber fra uge 10 til og med uge 14, altså 10, 11, 12, 13, 14, og så kommer det igen, altså en gang til, ikke del 2, men en gang til. Kurset, det udgiver 2 gange i løbet af et år. Og det er til efteråret igen, og der er det uge 40, 41, uge 42 holder fri, så det er 43, 44, 45. 5 uger altså. Og ja, sidste år deltog der altså mere end 400. Jeg er så spændt på, hvor mange vi bliver i år, der får lyst til at rokke sin ravland, at blive endnu bedre til at strikke en ravland, at kunne eksperimentere lidt. Altså den her, hvis man nu havde opskriften på den her, men man ville gerne pifte den lidt op, man ville strikke den i, lad os sige, ensfarvet, men man vil gerne lige have nogle mønstre ind her på raglanden. Hvad gjorde man så? Faktisk, så vil jeg også bare rigtig gerne have en lidt dybere hals. Hvad så? Alt sådan noget, det bliver du i stand til at kunne gøre, når du har deltaget i det her 5 ugers online kursus Rock din Ravland, min populære strikkebootcamp. Og det her, det var altså min tredje strikkebootcamp, strikkebootcamp 2019. Måske så var du med i 2017, og måske så var du også med i 2018. Skriv en kommentar under videoen. Stil et spørgsmål, hvis du har noget, du gerne vil spørge om. Og hvis du har deltaget på en af mine bootcamps før, jamen så skriv en kommentar hernede under. Var det noget for dig? Var det super fedt? Skal andre gøre det? Eller var det bare helt forfærdeligt? Det håber jeg ikke, det var. Det er ikke det, jeg hører. Jeg hører folk, de er rigtig, rigtig glade og synes, de har fået rigtig, rigtig meget med i deres strikkekuffert. Hvis du ser videoen lidt længere, så kan du se nogle testimonials fra nogle af de, der deltog på min strikkebootcamp i 2018, og se, hvad de synes om strikkebootcampen. Glem ikke at give en tommel op, et hjerte, afhængig af, hvor du ser med fra. Rigtig, rigtig god strikkelyst. Jeg håber, at vi ses på min strikkebootcamp. Ha' det rigtig godt. Når man nu ikke har en sød gammel bedstemor, som man kan lære at strikke af, så er det altså godt, vi har dig, Charlotte. Jeg er næsten nybegynder og havde kun strikket halseklæder og et par sokker, inden jeg deltog i sokkebootcampen. Og jeg har simpelthen lært så meget på ret kort tid. Jeg har bare styr på Sweet Tomato Heelen og de egyptiske fødder, og jeg kan tyske vendepinde i søvne. Du er pædagogisk og gør det sjovt og underholdende at lære nyt. Og både din video og din liveudsendelser og kompendier er virkelig til at forstå, selvom man er ny i strikkeverden. Super gode materialer at have bagefter, og jeg kan næsten ikke vente med også at skulle rokke en Ravland sammen med dig på Ravland Bootcampen. Jeg har været rigtig glad for at være med i Bootcampen 2018. Jeg har ikke været glad for at strikke strømper, da jeg altid fik huller ved hælen. Nu er jeg rigtig glad for at strikke strømper, da jeg nu kan tilpasse en strømpe perfekt til foden. Jeg har også været mere modig i forhold til at købe strømpegarn. Jeg har været rigtig glad både for undervisningen, videoerne og Q&A. Strikkebootcamp 2018 var dejlig lærerig, selv for en rutineret strømpestrikker som jeg er. Har lært mange små fif og fiduser, som bruges til at blive endnu bedre. Kan nævne tyske vendinger, noter, erstatningshæl. Glæder mig til Ravland.